Chateau Vignelaures serie, Lasures, er en formidabel serie. Serien har en meget klassisk, ren struktur med en rigtig, rigtig god fylde. Der er en meget fyldig smag i vinene. Rødvinen eksempelvis er lavet på tre druer hernede fra Cabernet Sauvignon, Syrah og Carignan. Vi har valgt at smage her på rosévinen, fordi vi selvfølgelig sidder og nyder sommervejret. Skål og rigtig god fornøjelse.